Emma Norsgaard, du må overlade DM-trøjen til Amalie Didriksen. Hvordan har du lige nu? Ej, jeg vil ikke sige, at jeg overlade den til en. Altså, hun vandt den jo, ikke? Ja, det er jo ikke særlig fedt. Så sådan er det jo bare. Hvordan ser du selv finalen? Idiotisk, for at være helt ærlig. Altså, det er fuldstændig skamfuldt, at vi skal køre de sidste 1000 meter ind og ud og op og ned. Altså, det er fuldstændig vanvittigt de sidste 1000 meter, og det er ikke fordi, jeg ikke vinder. Altså, der var flere, der styrtede derude, og jeg var selv ved at styrte. Amalie var ved at styrte. Altså, det er virkelig skamfuldt at få... og lave et professionelt cykelløb, der ser sådan her ud. Du, i det sidste sving, der prøver du på at gå uden om Amalie. Og hvad sker der så? Ja, så som jeg sagde før, så var jeg ved at styre det. Jeg kører ind i barrieren, og jeg mister DM på det. Så det er jo... men altså, jeg vidste godt, hvordan slutningen så ud, men det er stadigvæk et totalt risky opløb, som aldrig skulle have fundet sted. Nu kommer du til at køre i en blå trøje, i stedet for en rød trøje. Skal du vende den tilbage næste år? Ja, det skal jeg helt sikkert. Det blå klæder mig ikke særlig godt. Men kan du trøste dig i, at du vandt DM enkeltstarten i torsdags? Ja, helt sikkert. Og en anden plads er heller ikke en dårlig placering, når man taber til Amalie. Tak for det.